Jeg hedder Søren Nielsen fra SurfStation. De fleste virksomheder har nogle fantastiske budskaber. Det svære er at få dem kommunikeret til kunder og medarbejdere. Vidste du, at digitalt skilt er op til 70% mere effektivt end et trykskilt? På en SurfStation infoskærm kan du kombinere det bedste indhold fra jeres hjemmeside, sociale medier, interne systemer og eksterne kilder, og derved kan du skabe et fantastisk effektivt kommunikationsmedie, som selvfølgelig kan være interaktivt. Medarbejdere kan f.eks. se status og fremdrift på opgaver, få overblik over interne og eksterne arrangementer og i det hele taget følge pulsen i virksomheden. Kunder kan blive budt velkommen og lære virksomheden og medarbejdere at kende, lige når de træder ind ad døren. Hos SurfStation har vi installeret computer og skærme i offentlig rum i snart 10 år, og vi leverer en komplet løsning, inklusive hardware, opsætning af indhold og software. Og når du er kommet i gang, holder vi øje med, at skærmene kører, og vi supporterer dig online og via telefon. Ring til os eller besøg www.surfstation.dk, så laver vi et gratis forslag til din infoskærm, så dine budskaber kan nå kunder og medarbejdere på rette tid og sted.